Jamen det der skete sidst, det var at jeg fandt ud af, hvordan jeg ligesom skulle manifestere min drøm om at gøre en forskel for andre, og ved at hjælpe dem med at finde ud af, hvad de virkelig vil. Og jeg vil skrive en bog. Og det var Eva meget opmuntrende omkring, og i dag havde jeg så, eller indtil i dag, havde jeg så tænkt en hel masse tanker om, hvordan den her bog skulle være, og hvad den skulle indeholde, hvem den skulle være rettet mod, og sådan, hvad jeg ville bruge, og sådan meget konkret, hvor stor den skulle være, og hvor lang den skulle være, sådan nogle ting. Men det var alt sammen inde i hovedet, og jeg havde overhovedet ikke nedfældet noget på papir, fordi det har jeg svært ved. Men det kunne Eva hjælpe mig med, så hun har fået det ikke engang ud af hovedet, men hun har fået det ned på gulvet i sådan et rigtig flot brainstorm map. Så nu har jeg meget større overblik over, hvad det er, jeg skal gå i gang med. Og jeg skal på miniferie i næste uge, hvor jeg skal sidde og starte på min nye bog, takket være Evas hjælp. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jamen, der er 2 ting, jeg skal gøre. Den ene ting, det er, at jeg skal få sådan helt specifikt være klar over, hvad det er for en målgruppe, jeg har. Så jeg skal have lavet et spørgeskema til den her målgruppe. Og derudover så skal jeg have gjort det klart, hvad min struktur i bogen skal være. Og den skal virkelig være meget skarp og konkret. Og det bliver nok noget med en Det betyder, at det er en model, jeg selv har set, som er meget simpel. At der er de her 5 trin. Og igennem de her 5 trin bliver du så lidt igennem det, der skal til, for at du finder ud af, hvad du virkelig vil.